Lad os alle bede. Evige, almægtige, hellige Gud. Vi priser dig for, at vi må stå for nådens trone og bede om barmhjertighed. Bede om nåde til hjælp i rette tid. Og nu beder vi dig, du gode Helligånd, om du vil føre Guds ord ind i vores hjerter til tro og fortrøstning og frelse. Amen. I dag på 11. søndag efter Trinitatis står teksten skrevet hos Lukas, kapitel 18, vers 9-14, og lyder således i Jesu navn. Til nogle, som stolede på, at de selv var retfærdige, og som foragtede alle andre, fortalte Jesus denne lignelse. 2 mænd gik op til templet for at bede. Den ene var en farisæer, den anden en tolder. Farisæeren stillede sig op og bad således for sig selv: Gud, jeg takker dig, fordi jeg ikke er som andre mennesker, røvere, uretfærdige, ægteskabsbrydere eller som tolderen der. Jeg faster 2 gange om ugen, og jeg giver tiende af hele min indtægt. Men tolderen stod afsides og ville ikke engang løfte sit blik mod himlen, men slog sig for brystet og sagde: Gud, vær mig synder nådig. Jeg siger jer, det var ham, der gik hjem som retfærdig, ikke den anden. For enhver, som ophøjer sig selv, skal ydmyges, og den, der ydmyger sig selv, skal ophøjes. Amen. I denne tekst møder vi noget helt afgørende. I spørgsmålet om, hvordan man går hjem. De 2 mennesker, vi møder her, de har jo en hel del ting til fælles. Men ikke det til fælles, at de gik hjem på samme måde. Den ene gik hjem som retfærdig. Den anden gjorde det ikke. Nu er det udtryk med at gå hjem jo noget, vi bruger på flere måder. Vi bruger det om at gå hjem her i dag. Og der er det jo afgørende, om du går hjem som retfærdig, eller ikke gør det. Men vi bruger jo også udtrykket om det at gå hjem i en anden sammenhæng. Nemlig til sidst. Og der er det jo evighedsafgørende, om du går hjem som retfærdig, eller du ikke gør det. Det lægger en dyb alvor ind over os. Nu er der på en mærkelig måde en sammenhæng mellem at gå hjem i dag som retfærdig, og så gøre det på den sidste dag. For den der, hvor det blev sådan, at det aldrig blev i dag, der
blev det jo heller ikke på dagen, den sidste dag. Selvom, og det er forunderligt, vi har en frelser, som vi indimellem får lov at se som den, der også på den sidste dag kaster rebet ud, redningskraften. Samtidig siger skriften, i dag, når du hører hans røst, så skal du ikke forhærde dit hjerte. Du skal gå hjem som retfærdig i dag. Det er tekstens stærke budskab. Da vi tirsdag samtalede lidt om denne tekst, så var der en, der udtrykte sådan, at jeg tror, at denne tekst er givet os, for at vi hver for sig skal spejle os i de to personer. Det har jeg tænkt lidt over, og det tror jeg er rigtigt. Vi skal spejle os i disse skikkelser. For sandheden er jo den, at det er nok ikke helt få, der begynder med at være toldere og ender med at blive farisæer. Hvad mener jeg med det? Der mener jeg, at man stod en gang der, hvor det var klart for en, jeg må have alt af noget. Og man kom til Jesus, og man fik lov til at tro det forunderlige. Alt er udslettet. Skyldbrevet blev fæstet til korset, og det er væk. Og så begyndte kristenlivet. Og der drejede det sig om at indrette sig efter Guds bud. Og det er sandt. Men det er også sandt, at for mange blev det sådan, at der skete et ryk fra at være en nådekristen. Så blev man en kristen, hvor tyngdepunktet og opmærksomheden var på, hvad jeg skal være og gøre, og hvordan jeg skal leve som kristen. Og nu siger du måske til mig, det står der meget om i Bibelen. Ja, men ikke tyngdepunktet. Det er ikke frelsesgrunden. Men på en mærkelig måde, så går det sådan for mange, at det bliver egentlig frelsesgrunden. Vi møder det her. Jeg er ikke røvet. Jeg er ikke retfærdig. Jeg er ikke ægteskabsbryder. At det, jeg ikke er i forhold til de andre, det bliver på en underlig måde det, der giver sind og hjerte fred. Og det takker man Gud for. Siger du det? Kan det ikke være forkert at takke Gud? Nej, det er det ikke. Og det er heller ikke forkert at takke ham for sejrene i mit liv. Det er ikke forkert. Og det er der mange forunderlige vidnesbyrd om, hvordan jeg fik lov til at sige tak for det. Men er det sådan, min ven, at det er det, der giver dig fred, så går du hjem som uretfærdig. Nu er der det mærkelige ved en farisæer, at han har det med at udvælge ganske bestemte ting. Og så lever han efter disse ting. Han skruer det godt nok ned i forhold til det, som Jesus siger i bjergprædiken. Det er ikke det, han lige tager frem. Men han skruer det ned til noget, han synes, sådan i det ydre er rimeligt.
Så han kan sige, jeg er ikke røver, jeg er ikke retfærdig, jeg er ikke ægteskabsbryder. Det er jeg ikke. Og det er han heller ikke sådan i ydre forstand. Men jeg synes alligevel, det er en mærkelig tanke. Tænker han virkelig, at det kan åbne himlens port for ham ikke at være det? Nej, siger han. Jeg må mere til. Jeg faster 2 gange om ugen og giver tiende af hele min indtægt. Det er nu ikke helt lidt, der er her at tale om. Tænk dig, hvis du skulle have 2 fastedage om ugen. Jøderne har kun 1 fastedag om året, som er obligatorisk. Det er Yom Kippur-dagen, den store forsoningsdag. Så det var kun 1 dag. Men her er bestemt en, der tager og flytter det ind og har 2 fastedage om ugen. Så vidt jeg ved, er det tilladt på fastedagen at spise, når solen er gået ned. Så der har vedkommende lov til at spise et måltid. Men ikke i alle dagtimerne. Det gør han 2 gange om ugen. Så giver han tiende af hele sin indtægt. Han understreger, at det er det hele. Han giver ikke tiende af indtægten, men af hele indtægten. Men jeg vil jo sige, synes du, der er en rimelighed i, at det kan lukke himlens port op, det der? Det skal man da være farisæer for at mene. At det kan lukke op for himlens port. Det mærkelige er jo, at han springer noget over, der er uendelig vigtigt. Og det er Jesus, der faktisk citerer det gamle testamente her i Matthæus evangeliet, kapitel 22, hvor talen er om loven. Og der svarer Jesus til en, der spørger mig om det. Det siger til ham, du skal elske, Matthæus 22, 37, du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, og af hele din sjæl, og af hele dit sind. Det er det største og første bud. Men der er et andet, som står lige med det. Du skal elske din næste som dig selv. Hvorfor tager farisæeren ikke det bud frem? Hvorfor er det, at han taler om, at jeg røver ikke, og jeg bryder ikke ægteskabet, og jeg er ikke som denne 12 år? Hvorfor tager han ikke det her frem? Fordi han ikke er bundet af dette ords autoritet. Det er sandheden. Han tager det her alvorligt. Han kender det fra det gamle testamente. For det er det, Jesus citerer. Men det tager han ikke alvorligt. Det er frygteligt ikke at tage Guds ord alvorligt. Og det er noget af det mest ødelæggende i kristenheden i dag. Det er vores forhold til ordets autoritet. Til ordets alvor. For ved at skrue Guds ord ned, ved at skrue fordringerne ned, ved at springe Guds hellighed over, ved at gøre sig klart, at der er et regnskab, der skal aflægges. Ved at skrue det ned, så bliver dette ord ikke en kraft i mit liv. Det er en kraft i sig selv, men den bliver det ikke i mit liv. Og sådan er det for farisæeren, uden kraft. Og det er vel ikke helt tilfældigt, at det er det med at elske kærlighed, som han springer over. Og hvor vigtigt det er, det står jo i kærlighedskapitlet, 1. Korintherbrevet 13:3. Om jeg så uddeler alt, hvad jeg ejer, og giver mit legeme hen til at brændes, men ikke har kærlighed, gavner det mig intet.
så vil jeg spørge dig, hvor finder vi det menneske, der her er tale om? Hvor finder vi den, der er retfærdig, når vi læser disse ord? Paulus svarer på det. Han siger det sådan: der er ingen retfærdig. Der er nemlig ingen, absolut ingen, der elsker Gud af hele hjerte, hele sjæl, hele sind og sin næste som sig selv. Ingen. Der er ingen retfærdig, ikke en eneste. Der er ingen forstandig, der er ingen, der søger Gud. De er alle kommet på afveje. Alle er fordærvede. Ingen gør godt. Ikke en eneste. Sådan er det i Guds syn. Der er ingen. Og der synes jeg, at Grundtvig får sagt noget væsentligt i den salme, som jeg sunget i det 3. vers. Der står nemlig: den rene jeg har fundet, det er min søn, men dog en mand, og blive skal for mig som han, enhver som tror på sønnen. Der er en eneste, og ham har Gud fundet. Og der er det sådan, at enhver som tror på sønnen, han skal få lov at blive som sønnen, siger Grundtvig. Og det er sandt. Nu vil vi vende os mod tolderen. Ham står der egentlig meget lidt om, hvad har han gjort? Det kan man ikke lade være med at spekulere på. Hvad har den mand gjort? Det står der jo ikke. Men der står, hvad han er. Der står jo 5 ord. Disse ord: Gud vær mig synder nådig. Der står, at han er en synder. Og på en måde tror jeg, det er godt for dig og mig. Det er det i hvert fald for mig. For hvis jeg spørger, mange af jer vil sige, jeg vil ikke rigtig med mig, vil du sige, fordi jeg synes jo ikke sådan, jeg har synd af den ene og den anden art. Når du lå i aften skal bede og bekende dine synder, hvordan har du det så? Har du det så sådan, at du tænker, ja, hvad har nu været i dag? Og du synes egentlig, du har opført dig ganske godt i dag. Der har ikke sådan været konflikter eller noget. Og sådan kan du godt have det. Sådan har jeg det også selv. Men hvis du spørger mig, om jeg er en synder, så bliver jeg pludselig vendt mod mit indre. Og der er jeg altså blevet klar over, at her er noget, jeg ikke kan vaske mig ren af. Herinde. Hjertet. Dybet herinde. Det er godt at tænke lidt på det en gang imellem. Ikke bare en gang imellem. Men det er jo herinde. Så skal du bede: Gud vær mig synder nådig. Det er en vigtig bøn. Jeg talte med en prædikant, han hedder Øjvind Andersen, skrevet flere bøger, nogle af jer vil kende ham. Han er nu afgået ved døden og var mange år bibelskolelærer. Han blev blind
de sidste mange år, han levede, men kunne stadig forkynde Guds ord. Og det gjorde han. Fortalte en gang, at han havde været oppe i Stavanger, og så havde han talt med nogen deroppe, og så havde de fortalt ham, for 3 uger siden var der en prædikant, som sagde, I skal ikke længere bede om syndernes forladelse. Det skal I ikke. I skal takke for syndernes forladelse. Men sagde de så til ham, de er besynderlige, for det prøvede vi så. Men det blev så underligt teoretisk for os her de sidste 3 uger, hvor vi har gjort det. Da bønnen om syndernes forladelse forstummede i deres liv, der var det som om, at livet æbbede ud. Det er et mærkeligt forhold. Til stod jeg som en synder her, min skaber for dit øje, om end for verden ren og skær, jeg turde mig ophøje. Men ak, jeg ved ej heller tal på mine fejl og mine fald, de dunkle, men de klare, har vi lige sunget. Sådan er det. Min ven, du må stå ved siden af tolderen, og ikke skubbe ham fra dig, men sige, det er pladsen for mig. Her må jeg stå. Gud vær mig synder nådig. Hvordan når jeg dertil? Jeg har sagt noget om det i retning af det at tage Guds ord alvorligt. Men jeg synes også, at vi skal lægge mærke til, hvad Jesus siger i Johannes evangeliet kapitel 16, hvor han siger det sådan om Helligånden. Når han kommer, skal han overbevise verden om synd, om retfærdighed og om dom. Om synd, at de ikke tror på mig, om retfærdighed, at jeg går til faderen, og I ser mig ikke længere. Men om dom, at denne verdens fyrste er dømt. Her møder vi det, at den hellige ånd, han må overbevise. Både om, hvordan jeg er, og hvordan Jesus er. Og derfor er bønnen om den hellige ånd uendelig vigtig i vores liv. At vi beder om ham. Han må komme. For det er ikke et spørgsmål om at få det ind her. Det er et spørgsmål om at få det ind i hjertet. For med hjertet tror man. Og det er bare den hellige ånd, der kan få det derind. Derfor er bønnen om ånden afgørende. For at bevare troens liv og for at det kan fødes. For der står der jo også vidunderligt, og det synes jeg er så dejligt her, at han skal overbevise om synd, at de ikke tror på mig. Det har med mig at gøre, det der. Men så skal han også overbevise om noget, der ikke har med mig at gøre, nemlig om retfærdighed. Og så står der et kolon, og det betyder, at Jesus går til Gud. Og det er jo vidunderligt. Jeg troede, at retfærdighed havde med mig at gøre. Det har at gøre i den forstand, at jeg ikke har den. Men skal have den, så må jeg have den uden for mig selv. Ved at en er gået til Gud i mit sted. Og det er jo det wunderlige. Der er en, der er gået til Gud i dit sted. Det er den ene. Og der møder vi det forunderlige pladsbytte. Pladsbyttet, som er alt afgørende. Der er en, der stillede sig der, hvor jeg stod. For at jeg i troen på Jesus får lov at stå der, hvor han stod. Inde under hans velsignelse, inde under hans frelse, inde under hans nåde. Det er jo helt forunderligt.
så står jeg der. I mig selv fordømt. I mig selv fortabt. Men jeg står for Gud. Og det at stå for Gud, fordømt og fortabt, det betyder, at nu kan Gud række mig gaven. Jeg ikke kunne lade være med at tænke på den, kære Gud. Der er jo en ting, du vil. Du vil række gaven. Jesus. Og det vil Gud sige, det er det her ønsker overalt. Men jeg kan ikke gøre det til den, der i selvretfærdighed ikke har brug for det. Derfor er det noget at stå, hvor tolderen stod. Gud, vær mig synder nådig. Og jeg er så glad for, at han bruger ordet nåde. Vær mig nådig. Det siger mig noget om, hvad åndens atro er. I Romerbrevet kapitel 8, der er der et vers om åndens atro. Det har fået en lidt anden oversættelse nu. Og det er fordi man kan ikke forstå ordet atro længere. Og derfor må man have det, som ånden vil. Det, som ånden vil, står der nu, er lig og fred. Jeg tror selv, at meningen med dette vers er, at åndens atro, det er den hellige ånds atro. Og når den hellige ånd kommer ind over et menneske, så kommer den ind og skaber en længsel, en atro, et stærkt ønske. En vilje, kan du sige, ja. På græsk ligger der nemlig ordet både vilje i det her ord, men der ligger også følelse i det ord. Det er begge ting, det bruges ind over det med vilje og følelse. Forstået på den måde, at den hellige ånd skaber en passion, en lidenskab. Den lidenskab er i. Det er nåden. Gud vær mig synder nådig. Og hvis du har det, så er det Helligåndens værk i dig, for det kommer ikke af sig selv. Det er ånden, der har skabt det i dig. Længslen efter nåden i din sjæl. Og denne nåde, står der her i skriften, er liv og fred. Det betyder, at når tolderen står der og siger, Gud vær mig synder nådig, så er der samtidig med denne længsel allerede inde i hans hjerte en forsmag på livet og freden. Man står der, og man bekender, men på en mærkelig måde, så mærker jeg har nu alligevel liv og fred. Det er det forunderlige. Jeg ejer livet. Jeg ejer freden. For han er min fred. Han er mit liv. Han er min salighed. Han er min retfærdighed. Så går man hjem. Klædt i en andens retfærdighed. Man er frelst ved Jesu retfærdighed. Ved hans liv. Ved hans værk. Ved hans død. Ved hans opstandelse. For alt hans er mit. Det er det ubegribelige. Og hvis du siger, at du ikke kan forstå det, så siger jeg, at det kan jeg heller ikke. For det er, hvad intet øje har set, og intet øre hørt. Og hvad der aldrig har kunnet opkomme i noget menneskes tanke. At du skal blive som han, som vi hørte det der sammen. Du skal blive som Jesus. Og det taler skriften stærkt om, for når han åbenbares, der tænkes der på, når han kommer igen, han åbenbares, så skal vi blive ham. For vi skal se ham, som han er. Du skal blive ham lig. Og en ting til. Du er der allerede i troen. Du er det nu. Det er så stort, så Helligånden må give os tro. Men det er virkelighed.
Du er det nu. Det skal bare åbenbares. Men det er ikke en ny virkelighed. Virkeligheden er nu. Du er gået over. Du har livet. For den, der har synd, han har livet. Og han er retfærdig. Og han går hjem. Ikke som retfærdig. Lad os bede. Lov og tak og pris og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud. Højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Evige forunderlige Gud. Hvor velsignet, at vi må stå der netop nu og sige det efter, som tolderen sagde for. Gud, vær mig synder nådig. Vor Herre Jesus, vi priser dig for, at vi i troen er blevet, som du var. Helt retfærdige. Herre, tak, at det gælder tid. Og tak, at det gælder evighed. Og nu takker vi dig, du Helligånd, at du vil ikke slippe os. Men du ved, at vor forstand i mørkets bånd kan jo ikke sandhed kende. Uden din, den gode ånd, vil sit lys i os optænde. Helligånd, giv os lys. Frelsens lys. Korsets lys. Så takker vi dig for, at vi får lov at være dine børn. Frelst af nåde. Og vi takker dig for, at vi får lov at være det sammen med andre. Vi beder for vores venskabsmenighed i Konto, for de mange små menigheder, for Behane og Kuso, som står i ledelsen. Vil du være hos dem? Beder dig for Behanos mor, om du vil lægge din lægende hånd på hende. Vi beder for vores venner i Bansko. Takker dig for besøget af Julia og Ankel og deres børn. Og vi beder også om, at du vil komme til Ankels far, som er syg, og vi beder om, at du vil kaste frelsens reb ud til ham. Så takker vi dig for, at vi må bede for vores egen menighed. Vi beder for vores syge. Beder for Albert Nielsen. Kom, Herre Jesus, igen og igen. Beder for Jørgen Nielsen. Velsign ham. Beder for Gert og Thomas. Beder også om, at du vil være hos Hans Sørensen. Vi beder for Gerda Hansen. Trøst hende i savnet af sin søn. Beder for Eduardo og hans mor. Beder også om, at du vil komme og velsigne Tove Jørgensen. Beder om, at du vil følge Friedrich Olufsson det sidste stykke af hans livsvej. Så beder vi dig for de forfulgte kristne. Vi beder for Israels folk, for de messianske menigheder. Tak, at vi også må bede for vores bibelskoler. Vi beder for LMH. Herre, vil du rigt velsigne det hold, der nu er begyndt. Det beder vi også om for bibelskolen i Børkop og for skolen ved Genesrets Sø.
Tak, at vi også må bede for dem, der lytter til denne udsendelse ud over vort land. Herre, vi beder om, at du også vil velsigne dem, som sidder ensomt og som er syge. Herre, vil du komme til dem. Vi beder for vort land, for vores regering, for vort folketing. Vi beder om love i overensstemmelse med dit ord. Vi beder for vores dronning Margrethe den anden, prins Henrik og hele det kongelige hus. Kender du også dem, der ikke er nævnt? Også dem blandt os, der synes, at de har det særligt svært nu. For dem beder vi om en særlig velsignelse. I Jesu navn. Og så takker vi dig for, at når vi kommer ud i den yderste spids, hvor intet tilbagetog mere er muligt, der får vi som troens folk lov at løfte vort blik. For der kommer du jo selv, Herre Jesus, og bærer barnet hjem til dig på armen. Det beder vi alle i vor Herres Jesu navn. Amen. Lad os med apostlen tilønske hverandre. Må så vor Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og Helligåndens samfund være og blive med os alle. Amen.